Vi skal se nærmere på, hvad er forskellen på en glute bridge og en hip thruster. Fordi jeg ved lige præcis, der er mange, der sådan, hvad er egentlig forskellen, og hvornår bruger jeg hvad? Hip thrust, som du kan se, der har jeg elevateret ryggen, så jeg får et længere range of motion. Det vil sige, at jeg kan arbejde tungere. Det er en mere avanceret øvelse, og vil være en øvelse, som du begynder på, efter du har øvet din glute bridge. På glute bridgen, der kan du se, der kan jeg ikke komme lige så langt ned, fordi jeg har jo gulvet. Det vil sige, at jeg kan heller ikke træne lige så tungt, som jeg ville kunne i en hip thruster. Glute bridge er klart en rigtig god begynderøvelse for at lære at få kontakt til dine baller, hvor hip thrust er klart en mere avanceret øvelse, som er til dig, som der har trænet i længere tid, har lært, hvordan du spænder op i din core, i din lænd, og du har lært at få kontakt til dine baller. Jeg håber, at den her video er brugbar. Husk at følge med for flere tips til, hvordan du kommer i en lækker flot form.